er det snart jul, og i den forbindelse vil vi gerne fortælle en lille julehistorie. Vi har nemlig været så heldige at få flere nye jul ind her op til jul. Og det første af dem er et hjul fra Hardy, 2017 model, hedder ASR. Et lækkert hjul, lækkert design. Som noget nyt har de lavet et hjul, hvor de har et genialt spoleskifte-kliksystem. Der sidder simpelthen en tab på indersiden her, man lige skal trække til siden. Så kan man lige få spolen af her, og så kan man skifte den til en af de to andre, som følger med hjul, når man køber det. Og ligeledes, når man skal have den på igen, så skal de her tre vinger bare lige ramme ned, og så klikker den. Klik. Så sidder den der, og så på med den igen. Lidt hurtigt og genialt, hvis man har behov for spoler til sit hjul. Den kommer i fem størrelser. Indtil videre har vi fået tre hjem, og det her er den mellemste af de tre, vi har fået hjem. Den hedder 7000, og vil passe til switch og små tornstænger. Det er et hjul, der vejer 200 gram, så det er heller ikke et tungt hjul. Men alt i alt et lækkert nyt hjul fra Hardy, som prismæssigt ligger på en 2800 og så opad. Et andet hjul, som de fleste sikkert kender, er Hardy Marquis, som blev solgt i bunkevis tilbage i 80'erne, begyndelsen af 90'erne. Specielt Hardy Salmon Marquis 1 og 2. Nu har vi fået de nye Marquis'er ind. De er lavet i England. Ikke ret meget ændret i forhold til de gamle. Et simpelt hjul, ligesom det altid har været. Umuligt at spolere. Det eneste, man har lavet nyt, er, at bremseknoppen er blevet en lille smule større. Man har skåret en lille smule vægt af ved at lave perforere bagsiden af spolen her. Så alt i alt har man sparet ca. 25 gram. Prismæssigt 2800 opad. Et tredje hjul, vi har fået ind, er et hjul, der hedder Passion, som er lavet i Tyskland hos Fossler. Det er et klassisk S-håndtags hjul i et rigtig lækkert design. Der er simpelthen skåret vægt væk alle de steder, man har haft mulighed for det. Så det er stærkt perforeret, linen kan tørre hurtigt, plus at man har sparet en masse vægt. Et hjul som det her, som vil være passende til switch, vejer 207 gram. Ligeledes er den ikke nær så larmende som et af de klassiske S-håndtags hjul. Et sagt kliklyd på det. Storebroren til den. 9-10'eren her, som passer til 13-14 fodstænger, er ligeledes super let i forhold til gode gamle klassiske hjul. 270 gram ligger den på. Og et super, super, super lækkert design. Det har vi store forventninger til i den kommende sæson. En lidt kraftig syntetisk skivebremse ligger herinde bagved, og den virker rigtig, rigtig fin, og man kan justere den fra ganske let til ganske hård. Så det var lige nogle gode julenyheder her for os af, så der er kun tilbage at ønske alle en glædelig jul.